Nu har jeg jo så set vores show her i torsdags, og der skulle vi jo bruge et par rekvisitter, Magnus, som vi jo skulle ind og hente. Så nu sidder vi herude foran en sexshop nede på Søndergade. Og, Ej, vi sidder faktisk ude foran Frelsens. Ja, men lige om lidt skal vi tage derind. Lige nu så skal vi derind. Og den måde det så foregår på, det er, at jeg har tænkt mig at gemme den i min brystlomme. Så det skal nok blive spændende. Prepare yourself. Nu er vi så ved at være der. Måske. Stem på os. Det er Magnus. Er det lukket nu? Nej, lukket. Nej, det tror jeg. Det tror jeg ikke. Hej. Nu så vi godt nok ud foran, det er sådan lidt... Er det kun til kvinder herinde? Nej, jeg har ikke noget til... Nå, okay. Det er sådan vores første gang, så det... Okay, roligt. Ja, vi skal bare lige introducere os. Skal vi se, hvad vi det er bare, altså, det er bare noget spændende. Ja. Lidt anderledes. Altså, det er måske blevet lidt kedeligt igen. Okay, ja. Altså det vi har, de fire, nu ved jeg ikke, nu har vi her selvfølgelig buttplugs, og så har vi de her manier til mænd. Okay. Har I set den før? Ej, så nu har jeg godt nok ikke... Hvad er det? Ja, inde i den her, ikke? Så pakker man den ud. Ja. Så er det en mega blød masse heri. Okay. Det er selvfølgelig elastisk, for den er jo lidt lille. Så det er hul for enden. Okay. Og så skal jeg have et pænt snegl, og så bruger man den her til at onanere med, i stedet for på hånden. Og det mønster, der er uden på æggene. Det betyder, hvad der er inde i? Det er det der. Jeg var lidt mere ude efter sådan noget, som en dildo. Ja. Øj. Ej, jeg har jo en del at tage af. Alle er forskellige. Det er nogen, der vil gerne have det sindssygt stort, og nogen er sådan, det skal altså, så har vi set, man kunne få sådan en hånd-agtigt. Det var måske lige... Ej, det er lige... Ja, det må godt være lidt stort. Ja. Det må godt være lidt stort. Det må jeg godt. Ja. Men jeg tænker, 9 tommer. Ja, det er måske lige... Ja, måske. Nå, er det det? Ja. Er det 9 tommer? Nå, okay. Det er jo ikke så slemt igen. Ej, det er jo ikke. Det er jo ikke. Det her til prostata for eksempel. Nå, male G-spot massage. Massager, ja. Så det er beregnet til det? Det er beregnet til 4. Det er designet for mænd. Det står sådan male. Okay. Og den ser da godt. Det ligner sådan en hestesko. Ej, jeg tænker... Måske noget, der er sådan lidt mere naturligt. Ej, men jeg tænker... Altså sådan, hvor hårde er de? Du må gerne mærke, det er dem her. Altså, de er faktisk bløde nok. Det er jo lækkert. Ja, det er lækkert. Det gør sådan lidt. Det er sådan en 9-tommer, så og der er en sugekop i en der. Ja, så... den kan sidde på bordet? Ja. Ej, det er smart. Det skal da... Frik nok. Ved du hvad, vi kigger lige lidt, så kommer vi igen. Skat. Nej, det er da egentlig... Stem på os. Fucking stem på os. Hvad siger du? Spanske skumpiger? Aha, okay. Lækkert. Ligesom os. Er det backdoor slots nej? Er det Bob? Det er Bendable Bob. Bendable Bob. Så er 9-tommeren. Vi har bestemt os. Nu, det skal jo være lidt specielt. Så jeg tror, vi prøver sgu 9-tommeren. Så må jeg faktisk godt... Glidemiddel har I det derhjemme? Ja. Altså, jeg tænker, Vaseline, er det ikke fint? Jo, det tror jeg da. Altså, hvis I ikke har haft problemer med det før... Det? Nå, nej, ikke med normale, som sagt. Er en nok? Skal vi have en til? Det ved jeg ikke. Tror du, det skal være? Det er farligt, eller hvad? Det tror jeg ikke, altså... Hvis det går fra to numser, eller hvad? Er det farligt? Ikke om det er farligt, altså som sådan, men det er bare at as long as you don't cheat. Ja. Nej, selvfølgelig. Det gør vi ikke. Det kan ikke. Men fra røven til skaden, der kan det gå galt, for det er bakterier. Men det problem har vi jo så ikke. Nej, det har det ikke. Ej, så synes jeg, vi skal tage ud. Skal vi passe op? Ja, synes du? Det er sådan lidt, at du tager lidt mere, end du giver mig. Så det er sådan... Ja, men vi skal da. Okay. Skal vi? Jo, vi tager to. Fucking stemme på os. Nej, tag Mastercard. Kun mobile pay, ellers skal I krive penge lige over for den danske bank. Ved du hvad, det kan vi lige over. Det kan vi gøre, så. Det er tilbage lige om lidt. Det er jo. Oh my fucking god. Nu skal vi se ind og betale. Så vi kan holde masken.
Sådan. Hvad løb det op i? Så er det 5 ud. Det er jo ikke mange mænd eller hvad? Sådan mænd, eller hvad? Og du tænker på Ja. couples? Ja. Nej. Jeg tror, jeg har ikke haft et eneste par, der er kommet ind, som jeg kan huske. Kun sådan enkelt. Men jeg har haft, ja, man kunne se, man kan nogle mærke det, ikke? Når det er det. Og så spurgte mig også, om jeg havde nogle tilbøjelser, ikke? Men Kan man mærke det, eller hvad? Eller? når vi kom ind, så ja, i hul til. Ja, okay. Men ellers så ville jeg... Men tak for hjælp. Det var... Tusind tak. Det var så lidt, og så er jeg glad for, at jeg sådan en god oplevelse. Så vi alle har været derinde. Så får vi ses igen. Jo. Så forresten, Ja. når I kommer hjem, I skal vaske den inden. En brun. Okay. Og Bare lige. selvfølgelig efter. Ja. Tak. Hej. Jakob Ottersson, NF. Og Magnus Kofod, NF. Stem på os. Stem på os.